Onkel Rej her. Ved I hvad? Der er en masse søde børn, der går og bekymrer sig om, kommer Onkel Rej med i Cirkus Sumarum i år? Ved I hvad? Det gør han. Der har jo godt nok været det der med, at ham, der er inde i Onkel Rej, ja, det lyder måske lidt mærkeligt, men han har jo været sygemeldt, men jeg har sørget for, at han har været til psykolog og har fået snakket om det, så nu er han faktisk okay glad igen. Men I skal huske på, at Onkel Rej, det er jo bare noget, vi har fundet på. Det er jo faktisk bare mig, der er inde i Onkel Rej, og jeg vil gerne lige benytte lejligheden til at sige tak for alle de varme og hjertelige beskeder, jeg har fået, og tegning og blomster og øl. Ja, altså uden det rygstød, det kærlige rygstød, så er jeg ikke sikker på, at jeg var kommet op på cirkushesten igen, for det var virkelig en vanvittig omgang, jeg oplevede. Men jeg synes, det er vigtigt, at vi får sagt, at det her er historiefortælling. Historier skal være frie, og det er der ikke nogen, der skal lave om på. Vi ses i Sumarum.